Så skal der laves lidt kartofler med æg. Og til det har jeg brugt kartoffeltern, løgtern, lidt bacon, og så lidt rysset med lidt rosmarin. Og min kone, hun havde rosmarin, så jeg håber ikke, hun finder ud af det. Og salt og peber. Nu skal det bare ind i airfryeren. Jeg har kommet i min tærteform. Airfryeren. 185 grader i 15 minutter. Så kommer der æg på bagefter. Så er der 5 minutter tilbage. Og der kommer lige en lille smule barbecue sauce i. Og jeg har været ude og vende det en gang. Eller røget det en gang. Og så skal det bare have de sidste 5 minutter, og så kommer der æg på bagefter. Så er jeg klar til at modtage ægene. Og jeg har lavet en æggemasse af 4 æg. Lidt fløde. Lidt, hvad hedder det, soja. Lidt chilisauce, og så er det bare det. Så er det blevet shaket i den her fine topperværen. Ja, det er ikke fordi jeg gør reklame for nogen. Men jeg tager halvdelen af æg nu, tænker jeg, og så hælder vi lidt i bagefter. 185 grader igen, 15 minutter. Går ud og kigger til det undervejs. 10 minutter tilbage. Lad os se, hvordan æggene de arter sig. Jamen for fanden, det var sgu da en genial idé, du fik der, Hans, med at ikke gøre det hele af én gang. Jamen altså. Så tænker jeg 5 minutter mere, så er det færdigt. Så siger den, der er 5 minutter tilbage. Lad os da kigge på den. Det er sgu da færdigt. Fantastisk. Så skal det bare ind, og så på en skive rugbrød, så er alle jo glade. Så er det klar til at spise med tomater fra haven. Mums!